Så er klokken 13:30, så kom nærmere. Nu skal vi høre lidt om Aalborg Universitet, og hvad I har bydet på deroppe. Simon Stå, du kender dig økonomiansvarlig i teamet, men kan du ikke fortælle lidt mere om, hvordan det her hænger sammen med uddannelse og motorsport? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Vi er lidt et hold, der er samlet af forskellige ingeniører. Vi er nogle maskiningeniører af forskellige art, og nogle elektronikingeniører og noget ingeniør inden for software. Og det spiller rigtig fint sammen, i og med at vi har en masse kommunikation rundt på bilen, der skal varetages af diverse elektroniske enheder, og vi har naturligvis en masse mekanisk konstruktion, både i form af vores hjulophæng og design, altså sidste led, det bliver stillet muligt og ting og sager. Så egentlig selve den opgave, der er at bygge en racerbil, det spiller rigtig godt sammen med alt det, vi går og laver på Unis daglig. Så I kombinerer jeres uddannelse, og så prøver I nogle af tingene af på racerbilen og alt det, der foregår omkring? Ja, lige præcis, fordi det er jo sådan, ingeniøruddannelsen, den er jo en tung teoretisk uddannelse, og det er jo begrænset af praktiske erfaringer, hvad vi får i hænderne til dagligt. Så derfor så er det rart at komme ud og prøve at bygge de ting, man får tegnet på computeren, og prøve at få testet af, om de beregninger, man gør på udholdelse og så videre, om de stemmer overens med virkeligheden. Så det er rigtig spændende. Hvad er din egen baggrund? Hvad læser du? Jeg læser som maskiningeniør. Jeg har så valgt at læse en kandidat, der hedder elektromekanisk systemdesign. Så der er man lidt mere over i, udover den almindelige ingeniør, eller hvad man nu skal kalde det, hvor det er meget styrkeberegning og så videre, der er jeg også ude og kigge på noget hydraulik og nogle elmotorer. Og det jeg sidder og arbejder med på det her semester, det er for eksempel at udvikle en ny type elmotor til elbiler, så man kan fremstille lidt billigere og lidt mere robust. Så det er ligesom den baggrund, jeg kommer med. Men det er ikke en elbil, den der. Kan du ikke fortælle lidt om bilen, I har til at stå herovre på standen? Jo, den bil, vi kører med, det er en bil, der vejer omkring 200 kg, 215 kg er den vejet ind til. Og vi kører med en CBR 600 motor, som er det største, vi må køre med. Og det andet krav, der er til motorstørrelser, det andet krav, der er til de motorer, man anvender, det er, at de må maks have en indsugning på 20 mm. Så det er så der, de ligesom begrænser os i vores, de hestekræfter, vi har til rådighed. Men 600 på et motorcykelmotor, og så en 20 mm indsugningsbegrænser. Det vi har prøvet med på tidligere biler, det er at tilføje en kompressor, og det har givet os egentlig nogle rigtig fine resultater, hvor vi har kunnet hæve effektkurven lidt længere ned i omdrejninger, så det bliver mere let at køre. Fordi det skal jo ikke være nogen hemmelighed, vi er ikke professionelle racerkører, så derfor så er det rart at have et lidt større omdrejningsområde, man kan arbejde i. Så hvordan gik det med at sætte kompressor på? Vi har haft 2 biler, der kørte rigtig godt med det, hvor vi fik den derovre, den har cirka 85 heste, står nu, og med kompressor der lykkedes det at hive godt 90 heste ud af den, og et lidt større drejningsmoment. Det der gik galt på den bil derovre, den er oprindeligt designet til at køre med kompressor også, men det ødelagde på motoren for os, så det droppede vi. Og det vi prøver at gøre på vores nye bil, som står over i hjørnet, det er at vi går ind og kigger på selve motoren, og flow-optimere nogle topstykker og kode diverse dele, så vi kan få mindre effekt til gennem motoren, og på den måde få lidt mere ud af det. Så det er igen sådan lidt forskning og lidt uddannelse, der blandt andet i det rent praktiske, som vi så gerne skulle få ud på banerne her i 2014. Ja, det er lige nøjagtigt en eller anden form for legeplads, hvor man kan prøve nogle forskellige teorier af. Men det er ikke nogen hemmelighed, at bilen den kører også konkurrencer. Kan du ikke fortælle lidt om den her serie, I har kørt i de sidste par år, og også skal køre igen i år? Jo, vi kører i det, der hedder Formel Styrken, som er en konkurrence arrangeret for universiteter over hele verden, hvor vi har et bestemt regelsæt, vi kører efter. Og vi kan så både tage til nogle officielle konkurrencer og nogle uofficielle konkurrencer. Og de officielle konkurrencer, der gælder det selvfølgelig om at sætte nogle gode tider på banen, og der er diverse design-events, man skal igennem, hvor man bliver bedømt af en professionel ingeniør, der spørger ind til, hvordan og hvorfor vi har designet bilen, som vi har. Udover det, så er der nogle økonomiske events, hvor scenariet det er, at man skal fremstille 1000 af den her type biler. Og der skal man så gerne vælge nogle fremstillingsprocesser og fremstille bilen på en måde, så det kan lade sig gøre rent økonomisk. Og de dynamiske events, der er til de her konkurrencer, det er, hvor vi har en accelerationstest, og vi har nogle test, hvor vi skal måle, hvor mange G vi kan trække sådan sidevejs i bilen. Og så har vi nogle sprint-test og nogle endurance-test, hvor vi skal køre 21 km.
Og det viser sig ofte, at det er den her endurance-test, hvor folks biler de begynder at stå af. Selvom vi har nogle rigtig, rigtig hurtige hold rundt omkring, så er det nogle gange på udholdenheden, man skal vinde med sin bil. Kan du fortælle lidt om resultaterne, så du nævnte for mig tidligere i dag, sådan lidt om på Silverstone blandt andet? Ja, bilen, der holder dernede, den blå der, den har vi været på Silverstone med, hvor de bruger en del af banen. Og der endte vi sådan set som nummer 25 ud af godt 100 hold, der er tilmeldt. Og det gjorde vi i og med, at vi lykkedes at gennemføre den her endurance-test, hvor vi havde nogle virkelig, virkelig hurtige konkurrenter, der havde lavet nogle gode biler, men de gik kort nok til på deres endurance, så de udgik sig desværre undervejs. Hvordan kommer man i gang med det her? Er alle, der er i forbundet med holdet her, er de alle sammen motorsportsinteresserede, eller er det rent fagligt, eller hvordan er sammensætningen? Det er lidt blandet sammensætning, kan man sige. Altså jeg har ikke de specielt store baggrunde inden for motorsporten. Jeg synes bare, det er rigtig sjovt og interessant at prøve at sætte sig ind i de her emner. Og altså, det eneste, der kræver selvfølgelig for at være med i Formel Student-serien, det er, at man er universitetsstuderende. Men ellers så er det jo bare om at få sparket i gang i et hold, kan man sige. Vi har så heldigvis også på holdet nogle andre mennesker med et baggrund inden for motorsporten, og de giver noget rigtig god know-how om, hvordan vi skal prøve at designe de her biler. Så det drager vi også meget nyt af. Altid. Jeg tror, det var for nu. Simon Staahl, du har fået givet en god introduktion til hvad I kan, og hvad I kommer ud og oplever. Hvis der er nogen, der får nogle spørgsmål, så er der bare sus over til Aalborg Universitets stand herovre. Simon Staahl, tak for det. Tak fordi jeg måtte komme. Så vi giver en hånd.